Hvad er god kunst? Kan man mærke kunst? Kan man spejle sig i den? Hvad kan vi egentlig bruge kunst til? Det er nogle af de spørgsmål, jeg stiller kunsthistorikerne på den Hirschsprungske samling, det lille museum midt i København med nogle af de væsentligste værker herhjemme. De har så udvalgt nogle særlige malerier, som vi kigger nøje på. Kunst, der kan mærkes.